På handelsskolen skal du lave skriftlige afleveringer. Det kan være dokumentationsopgaver i form af en rapport. En rapport laves nemt i programmet Word fra Microsoft. I det her eksempel skal det være en indledning, og du skal svare på nogle spørgsmål. Der skal også være en konklusion, en kildeangivelse og måske et bilag eller to. Nu indsætter jeg lidt fyldetekst. Og en konklusion. Jeg vil også have indsat nogle billeder. Så nu indsætter jeg et billede i opgave 1. Billedet fylder lidt meget, så jeg får det lige til at passe med teksten. Jeg indsætter også nogle billeder til sidst i bilagene. Nu zoomer jeg lidt ud for at få lidt overblik over de her sider. Med Ctrl-Enter kan jeg få overskriftene til at hænge fast på den næste side. Jeg går hen til bilag 1, trykker på Ctrl-Enter, og nu låser bilag 1 overskriften sig fast på den næste side. Jeg gør det samme med teksten bilag 2. Jeg trykker igen på Ctrl-Enter, og teksten bilag 2 låser sig fast på den næste side. Opgave 3 skal også starte på en side for sig selv. En flot kildeangivelse kan for eksempel se sådan ud. Husk at indsætte sidetal i dit dokument. Det gør det med sidetalsknappen, for eksempel nederst på siden. Nu vælger jeg bare lige en tilfældig en. Overskriftene skal nu laves om. Jeg laver dem om til en overskrift 1. Og her bruger jeg overskrift 2. Overskrift 1 igen. Konklusionen får også overskrift 1. Og det gør kildeangivelse også. Og jeg gør det samme med bilag 1 og bilag 2 overskriften. Zoom ud for at få lidt overblik over dit dokument. I starten af dokumentet skal det være en indholdsfortegnelse. Gå til fanen Indsæt og brug knappen Tom side. Fordi vi har brugt overskrift 1 og overskrift 2, kan vi bruge Words automatiske indholdsfortegnelse. Skifte fanen Referencer og brug knappen Automatisk indholdsfortegnelse. Jeg bruger bare den øverste. Nu skal vi indsætte en forside.
Skifte fanen indsæt og vælge en af de mange automatiske forsider, der findes i Word. Jeg vælger denne. Forsiden er nemt at tilrette. Kontroller rapportens udseende, inden du printer det ud. Det var ikke så svært, vel?